En lille bid. En lille bid. Er det slik? Ja, det kan være. Nej. Candy. Hvorfor? Bare tag en lille bid. Those are good. Nej, ud af min hånd! Jeg har sagt en lille... I said a little bite. Hvad var det, han spiste? Hvad er det, Eat Emily? more. Emily, what is Det that? hedder... Jeg kan fortælle om det. Er det surt, eller hvad? Ja, Foams. meget surt. It foams. Emily. What is it? It, you know, like foams. It Vil du bubbles. høre mere? No, no, no. It like turns into foam.